Hej, Kim Høgste fra hypnotiseret.dk. 15% af alle mennesker er højt hypnotiserbare, det vil sige, at de er meget let ved at gå i hypnose. Så er der 15% af befolkningen, der har svært ved at gå i hypnose, det er de lavt hypnotiserbare. Og så er der den brede mellemgruppe på 70%, der har nogenlunde nemt ved det. Det vil sige, at langt de fleste mennesker kan faktisk gå i hypnose. Og selv dem, der ligger i de 15%, der har svært ved det, kan faktisk også lære det ved at træne det. Så, hvordan har man egentlig fundet ud af det? Jo, man har lavet forskellige eksperimenter med folk. Man inviterer altså folk ind i laboratoriet, og så beder man dem om at udføre forskellige øvelser. Og så får man point alt efter, hvordan man gør det, og bagefter, hvordan man oplever det. Og det er de her tal her, der bestemmer, hvor højt hypnotiserbar man er. Jeg har lavet nogle videoer her, hvor du selv kan prøve derhjemme for at finde ud af, give dig en fornemmelse af, hvordan du ligger på den her skala her. Er du lavt eller højt hypnotiserbar, eller tilhører du den brede mellemgruppe? Hvis du nu ikke får så gode resultater, som du selv håbede, så fortvivl altså ikke, for du kan faktisk træne dig til at blive endnu bedre. Plus det er også noget andet end at sidde over for mig i virkeligheden. Hvis du er frisk på det her, så vil jeg bede dig om at lukke øjnene. Du kan ligge eller sidde ned i den her øvelse her. Læg mærke til dit eget åndedræt. Læg mærke til, hvordan luften kommer ind i lungerne og bevæger sig rundt. Kommer ud igen. Fokuser på min stemme og luk alle andre lyde ud. Men de lyde, der er bare med til at gøre dig endnu mere fokuseret på alt det, jeg beder dig om at forestille dig. Og ved at lukke øjnene, så kan du lukke andre indtryk ud og gøre det nemmere for dig at fokusere og nemmere for dig at forestille dig det, jeg beder dig om. Forestil dig, at du er i et rum, hvor der er en stor volumenknap. Den her store volumenknap kan du selv dreje på. Den er skruet helt ned på 0 lige nu. Du kan dreje den op på 1. Så kan du høre en svag lyd af musik. Ganske, ganske svag. Men det er så svagt, at du ikke kan høre, hvad det er endnu. Bare fornem, at der bliver spillet noget musik i det rum, hvor du er. Så skru volumenknappen op på 2. Nu kan du svagt begynde at høre, hvad det er for en sang, der bliver spillet. Det er den engelske fødselsdagssang, Happy Birthday to You. Så skru volumenknappen op på 3. Og læg mærke til, at du nu tydeligt kan høre, at det er Happy Birthday to You, der bliver spillet. Skru volumenknappen op på 4 og på 5, og det er meget tydeligt, at du kan høre den her fødselsdagssang. Du kan høre musikken, og du kan høre sangen. Skru musikken op på 6 og på 7. Det er højt, men ikke for højt. Det er behageligt højt. Hør tydeligt den her fødselsdagssang. Og så skru ned igen på 5, 4 og 3. Og hør, at lyden bliver mindre og mindre. På 2. Og på 1 er det så svagt, at du ikke kan høre, hvad det er længere. Og helt ned på 0, så er musikken fuldstændig forsvundet. Nu tæller jeg til 3, og på 3 kan du åbne øjnene. 1, 2, 3. Velkommen tilbage. Du er nu tilbage fuldstændig, hvor du var før. Der er ingen mærkelig musik. Der er ingen andet end det, der er i virkeligheden. Det hele var noget, du forestillede dig. Nu vil jeg bede dig om at vurdere selv, hvor levende du oplevede det her. For det første så bad jeg dig om at forestille dig at være i et rum med en volumenknap. Og den her fornemmelse af at stå foran den her knap. Hvor levende var det for dig?
Du behøver ikke at se det super tydeligt, men hvordan føles det for dig? Og den her øvelse, den går primært ud på det med at opleve musik. Så kunne du høre eller fornemme lyden af sangen? Hvor tydelig var sangen? Happy Birthday to You, og det er den mest kendte sang i hele verden, og det er derfor, den bliver brugt til den her øvelse her. Hvor tydeligt var det for dig at høre sangen? Kunne du høre musikken, og kunne du høre sangen? Og hvordan fornemmede du det her med at skrue op og ned på musikken? Var det også tydeligt? Jo mere levende det var for dig, jo højere point eller flere point ville du score i den her test for hypnotiserbarhed. Hvis du synes, det her er nogle sjove øvelser, så vil jeg bede dig om at prøve at tage nogle af de andre og måske skrive til mig, hvordan det går. Du er også meget velkommen til at skrive til mig, hvis du er interesseret i at høre mere om hypnose helt generelt. Men ellers har jeg lavet nogle andre videoer og skrevet rigtig meget om det her på min hjemmeside.